Hej, velkommen. Mit navn er Holst. I dag... Fuck, det er tidligt. Ej. I dag, der skal jeg mod København. Først så skal jeg til Næstved. Så skal jeg til Haslev, og så skal jeg til København, hvor vi skal ind på TV2 Echo og høre omkring det. Og jeg tror, det bliver en fed dag. Men nu vil jeg ud og lave mig en kop te og lige hoppe i bad og sådan lidt. Så, jeps. Så er vi kommet ind på TV2, og jeg har fået en kop kakao. Skål. Ah, ja, og nu venter vi lige på de sidste. De kommer med offentlig transport. Så, og vi nåede 2 minutter før. Ja. Det er bare en kop kakao. Ja, ja. Nå. Godt. Jeg har måske ikke noget. Nu har vi lige fået et oplæg, hvor vi hører lidt omkring Echo, og lidt senere, der skal vi ned og have noget lækkert frokost, efter hvad jeg ved. Så er det noget pulled pork, og lidt, så det glæder jeg mig til. Og så senere hen, så skal vi lige ind og have et oplæg omkring at starte videoproduktionens business på Grønland. Så har vi lige fået frokost, og det var rigtig lækkert. Det var sådan noget pulled pork burger og sådan noget salat til, så yes, kan godt anbefale. Så er klokken blevet omkring 3, og lyden er garanteret færdig herinde. Vi er lige blevet færdige med vores workshop, og nu skal vi i IKEA. Så er vi kommet til IKEA, og nu skal vi ind og finde de ting, jeg skal have til min bror. Jeg skal slet ikke fortælle. Jeg skal finde tingene til min bror, så det skal vi lige ind og kigge på. Jeg har fået en liste, så det er easy peasy lemon squeezy, forhåbentligvis. Kan du ikke lige sige til kameraet, hvad vi har? Vi har de her 2 bøjler. Yes, hvad mangler vi? Møbler. Jeps. Så er vi lige kommet ud af IKEA, og de havde ikke alt, hvad vi skulle bruge, men så må min bror selv køre en tur herinde, men det skal nok gå. Så er jeg kommet hjem fra Næstved, og jeg har taget lidt mad med, så nu skal jeg ind og have noget at spise. Så er det gået et par timer. Jeg har lige været i bad, og skal til at redigere den her vlog. Men jeg kom til at tænke på, hvis I kan lide videoen, så giv den et like, hvis I kan lide den, så giv den et dislike. Men skriv ned i kommentarfeltet, hvorfor I kan lide den. Jeg kan nemlig altid bruge kontaktik. Og hvis I ikke allerede gør det, så abonner på min kanal og husk at trykke på klokken, så I får at vide, hvornår jeg livestreamer og hvornår jeg lægger nye videoer op. Og så er der ikke så meget andet at sige end, mit navn er Holst, og vi ses.